livets fred og så videre. Så der fik de ubetinget ret. Der skete jo også det, at man meget omhyggeligt i dommen skriver, at der ikke må findes nogen kopier af den del af udsendelsen, som handler om frimurerne. Og det var altså både Danmarks Radios kopier, og der blev også meget omhyggeligt sagt, at jeg heller ikke måtte have nogen kopier. Og jeg husker, jeg spurgte om hvorfor, og så var der sagt, at det var fordi, jeg jo kunne finde på at rejse rundt på markedet og vise det frem, eller tage ud på Dyrehavsbakken og vise det frem. Så var man meget omhyggelig med, at det aldrig skulle vises. Frimurerne i dag er langt mere åbne end dengang, men de mener stadig, at en offentliggørelse af deres ritualer ville ødelægge meget, især for kommende frimurere. For frimurerlogen ville det jo betyde, at der ville være masser af oplevelser for nye medlemmer, der vil gå tabt. Altså, det vil betyde, at alle de mennesker, som kunne få en stor og vedvarende oplevelse ved at gå ind i noget ukendt, pludselig havde mulighed for at få det her fortolket af andre mennesker. Altså noget af det, der er det vigtige ved de her ting, det er, at du bliver udsat for noget, så fortolker du det selv. Når alt er igennem medieslyngen, så bliver det fortolket af andre mennesker. Så er det slet ikke sikkert, at betydningen bliver kendt. Der er der noget, som undrede mig dengang, og som stadig undrer mig. Det er, at en forening, og jo ikke en hvilken som helst forening, men en stor, kraftfuld forening af mægtige mænd som frimurerne, at de kan påberåbe sig et privatliv, hvor jeg mener, at der må offentligheden have mulighed for at gå ind og med et ordentligt ærne, og det synes jeg, vi havde. Der må man have lov til at gå ind og finde ud af, hvad er det, der foregår her. Vi har i Danmark et samfund, og heldigvis for det, hvor vi har lov til at gøre privat, hvad vi vil. Og vi har heldigvis også en garanti for, at der er grænser for, hvor meget nyfikenhed fra andre mennesker kan blandes ind i det. Vi har en privatlivsfred. Og privatlivsfred hos os, det er, at vi går ind i en logebygning og mødes med nogle mennesker, vi godt kan lide at være sammen om, og vi der prøver at udvikle os selv til gavn for andre. Skal der sættes statskontrollører på for at undersøge det, hvad enten de er ansat i Danmarks Radio, eller de er ansat i et eller andet sikkerhedsministerium, så er vi væk fra det samfund, vi har. Så er vi over i et totalitært samfund. Poul Martinsen, han sagde, at grunden til, at han lavede det, var, at dengang, ville man ikke engang lukke ham ind, som vi nu er lukket ind nu. Jeg er på en måde lidt ked af den sag, fordi den skabte et indtryk af, som nogen, der var meget lukket og satte alt ind på at stoppe journalister dengang. Derfor 30 år siden. Det gjorde den dengang, men det har vi glemt, fordi vi er kommet et meget, meget stort skridt videre med alt det, vi har gjort med hensyn til at lukke op. Og det er noget, der er passé. Hvis nu teoretisk set, det skete det samme igen, ville I så reagere på samme måde, tror du? Nej. Den største håndgang om de hemmelige ritualer i Skandinavien var i Norge efter udgivelsen af teologen Dag Mogstards bog Frimureri i 1994. Bogen, der blev præsenteret ved en stor pressekonference, vakte opsigt, fordi den i detaljer beskrev alle de norske frimureres ritualer. Ritualer, der menes at være næsten identiske med de danske. Bogen udløste også en animeret debat på norsk tv, hvor de norske frimurere stormester, til venstre i billedet, blev anklaget for afgudstyrkelse. Stormester Knutrud, nede i frimurerbygget her i Oslo, så hænger det jo et stort, vakkert maleri af dig, hvor du tydeligvis fremstår i frimurerantrekk. Her har vi dette maleriet. Og vi skal nå se på en detalj ved dette bildet. På et av de korsene du bærer, så ser vi det ser ut som et halvt menneske. Og hva forestiller det, stormester Knutrud? Det forestiller rett og slett en gammel mann. Og utover det kan jeg ikke gå inn på det, fordi det er et spesielt rituelt symbol. Mogstad? Ja, det er noe overraskende å si at det bare er en gammel mann.
For det symbolet som vi ser her på korset, det er jo lett å identifisere. Det er Baphomet, som var den avguden som... Unnskyld, sier du nå at stormesteren av Frimurerorden har en avgud på sitt kors? Ja, det er det. Den historiske bakgrunnen for symbolet er det. Jeg sitter med dokumentasjon på det. Tempelridderordenen, som gikk under i 1314, ble jo beskyldt for å dyrke Baphomet. En slags djeveldyrkelse. Og legenden forsvinner. Men det er ganske interessant at figuren overlever på ditt høyeste embetstegn. Det synes jeg er vanskelig. Ja, jeg må jo bare si som jeg har sagt til dere på forhånd, at når det gjelder ritualer eller seremonielle handlinger, eller noe fra våre akter, så kan jeg eller vil jeg debattere det her, eller gå inn i noen dialog omkring. Der var også en biskop til stede, men han tog dog det påståede afgudstyrkeri med sindsro. Men det er klart, det er en tankestiller som er grunn til å reflektere over, men jeg vil nok legge all vekt på nettopp den forståelse som de selv gjør av dette, og den tolkningen de gjør av det. Det må jo også få lov å tilføye at den samme skikkelsen finnes på ordens høyeste prelats kors. Jeg tror ikke han går med noen avgud på brystet. Der var jo en tv-udsendelse for mange år siden, hvor man havde den daværende norske stormester, der blev konfronteret med nogle journalister og med nogle præster, der var kritiske over for det. Og deres påstand, som jeg husker den, var jo, at vi i virkeligheden slet ikke tilbad Jesus og Gud. At vi i virkeligheden var, i virkeligheden var de helt tilbage i sådan en gamle inkvisitionstanke om, at vi var, om ikke djævelens yngel, så var vi kætter helt bundet, ikke? Ja, det var vi så ikke. Det havde de fået en eller anden skør fornemmelse af, at det var vi. Og der brugte de så forskellige påstande om, hvad der foregik hos os, noget de ikke anede en dyt om. Stormester Knutrud, enten du tror det eller ikke, eller liker det eller ikke, så sitter jeg her med kopier av flere av de ritualtekstene i gravene i din orden. De norske frimurere protesterede både mod offentliggørelsen og Mogstarts udlægning af ritualerne, men de gik dog ikke til domstolene. Det gjorde de danske frimurere derimod, med krav om, at bogen blev forbudt i Danmark. Denne gang kom det dog ikke til noget fogedforbud, som det var tilfældet med Martinsens film. Det var især Mogstarts omtale af et slags blodbytningsritual i de højere grader, der vagte opsigt i Norge. Ritualet udføres af ordenens præster. Billederne her viser det oprindelige ritual, hvor man brugte rigtig blod. I nyere tid er det byttet ud med vin. Dråberne, der symboliserer blodet, der flød ved Jesu korsfæstelse, opsamles i en hellig gral, det kaldes det, som alle deltagerne i ritualet drikker af, som symbol på foreningen med Jesus. I kapellet, på alteret, så står det både vinbeger, og det står en krystallflaske. Krystallflasken symboliserer den hellige gral. Det kjenner du som teolog er, altså Jesu blod. Og i dette krystallflasken så er det blandet inn blod fra alle de som tidligere er tatt opp. Kanskje nå i nyere tid symbolske. Dette blandes, og det drikkes av de som er til stede der. Og det siste resten tar presten og smører på et krucifiks som står på alteret. Ifølge Mogstart bruges ritualet også i Danmark. Det kan dog ikke bekræftes af den danske frimurerorden. Men præster spiller en særlig rolle i nogle sammenhænge. Også i Danmark, siger Peter Duetoft. Det er klart, at deres specielle viden og den måde, de er på, gør, at de selvfølgelig har en god placering hos os. Og da vi er en kristen orden, så er det da klart, at i nogle specielle sammenhænge, der kan en præsts tale for eksempel være passende og have den med ind, fordi det er et kristent frimureri. Men det er ikke i egenskab, kan man sige, han udfører ikke sin kirkelige handling, han udfører ikke sit job. Men hvorfor skulle vi ikke, når vi har en kristen idéverden, og vi har kristne præster med, så er det da klart, at de i nogle sammenhænge er værdifulde i nogle forklaringer på, hvad der foregår. Ifølge Mogstart findes der ligefrem et hemmeligt ritual, der afslutter hele gradssystemet i det skandinaviske frimureri.
Det afsluttende ritual blev udviklet i 1700-tallet af den svenske kong Karl den 13., manden, der stod bag indførelsen af det skandinaviske frimurersystem. Og det ritual går ifølge Mogstad ud på, at den udvalgte frimurer symbolsk står ved Jesu grav i Jerusalem. For at underbygge sin påstand, tog Mogstad sammen med Norsk TV til de svenske frimurers gamle hovedkvarter i Stockholm. Huset ejes ikke længere af frimurerne, men Mogstad fandt, hvad han søgte. Nu er vi i det rosenhanska palasset i Stockholm, og det var her Karl den 13. lagde sitt frimureri på slutten av 1700-tallet. Og vi er på jakt etter de hemmeligste rommene som han hadde, og som var skjult for de fleste, og hvor han praktiserte den såkalte hemmelige graden, eller blodriten. Er dere to enige nå om hvor vi skal i huset, hvor dette lå? Ja, Svea hovrätt har ju det här huset sedan en del år och vi intresserar oss ju lite för det och ska väl kunna hitta en del. Det ska bli intressant att få veta lite mer om vårt hus. Som en anden Indiana Jones søger Mogstad efter det hemmelige rum. Og innerst så skal det være en nisje i veggen, og den er vel bygd igjen med et skap nå? Der er nisjen. Der er den, ja. Akkurat, det var morsomt. Og i nisjen her har nok, det var et firkantig alter som stod foran, og troligvis et stort krusifiks. Det magiske korset med Kristus hengende på, og som de brukte til blodriten, det hang nok her, eller sto på alteret, det vet jeg ikke helt sikkert. Så her er du på hellig grunn. Midt i, mellom det helligste og aller helligste, skal det være en luke i gulvet. Og her finner vi luka. Det har jo vært morsomt hvis vi kunne komme ned. Ja, men det går nog bra. Det vil man fortelle er at det skal gå en liten trappe ned. Øst er vel her oppe. Vet du hvilket rom vi er i nå? Her er vi nede i Jesu grav. Og det kan være at også midt i denne gravrommet her, så var det gravd opp også akkurat størrelsen til en kiste. Mogstads egentlige ærne med sin bog var dog ikke nyfine afsløringer af frimurernes hemmeligheder. Han skrev den, fordi han var kritisk over for præsters deltagelse i de hemmelige ceremonier. Mogstad mener nemlig, at ceremonierne er på kant med den officielle kirkes lære om, at evangeliet er for alle, og ikke for nogen udvalgte få. Det som jeg synes er vigtigt, det er at alt som sker i den norske kirke, det sker åpent og offentlig, og alle har tilgang til det. Men her skjer det lukket for en del medlemmer som føler seg verdig til det, etter hvert som de går i gradene. Og det bryter med mitt syn på hva kirkens innhold er. Og så sagde Mogstad også noget, der nok vil give et gib i mange danske frimurer. I Danmark, hvor de praktiserer akkurat samme systemet som i Norge og Sverige, der har de faktisk disse rommene. Og de har også samme system som vi fulgte her i 6. gradssalen i København. Er det et alter, de kan skyve det til side og komme inn i den hemmelige trappen, kommer ned i labyrinten og kommer ned i Auditum Sacrum som er ovenpå, og ned i den hellige graven som vi er i nå. Af princip vil den danske frimurerorden ikke kommentere konkrete detaljer om ritualerne. Men efter den store rundvisning i Stamhuset på Blejdomsvej, spurgte vi frimurernes repræsentant. Nu er vi jo så ved at være ved vejs ende i rundvisningen her. Har vi nu set det hele? Ja. Du vil kigge mig ind i øjnene og sige, at der ikke er nogen hemmelige rum, som vi ikke har set? Der er rum, som jeg ikke har vist jer i dag, og det er, du kender selv årsagen til det ene rum, det har vi jo så set en gang før. Så er der kontorer, der er administration, der er museet, som vi så senere kommer op på, så er der bibliotek, som vi også er velkommen til, hvis der er tid til det, og kigge på. Og derudover er der så kun de rum, altså rummene og loserne, som sådan kan ændres fra den ene grad til den anden. Men der er ingen rum, der bliver brugt til ceremonier eller ting, som man ikke trods alt ikke får at se? Ikke over det, jeg har fortalt dig. Kampen om de hemmelige ritualer har foreløbig varet i 300 år, og den kan sagtens fortsætte mange år endnu. Selvom frimurerne er blevet meget mere åbne udadtil end tidligere, vil hemmelighederne altid være en uadskillelig del af frimureriet.